Vi overtog stedet her for 5 år siden. Det gængse publikum er 50 plus på de københavnske scener. Det er kvinder, en videregående uddannelse, bor i Østerbro, Frederiksberg eller nord for København. Da vi overtog det her, så havde vi meget få midler, så derfor skulle vi tænke alternativt og anderledes i forhold til vores marketing og vores PR og synliggørelse af et helt nyt sted i København. Så vi opererede meget digitalt, meget gennem Facebook. Vi har også den anden udfordring, at vi ligger i en fredet bygning, så vi må ikke have noget synligt ude på vores facade. Så sammen med BBDO, som er et stort reklamebureau, blev vi enige om, at det vi skulle gøre var, at vi skulle lægge vores facade på nettet i stedet for. Alle de ting, som har spillet sammen, har gjort, at vi frem for at have et 50 plus publikum, så ligger vores gennemsnitsalder på publikum omkring 31-32. De gæstespil, vi har inde, det er jo også mange unge, som laver eksperimenterende forestillinger. Og de hiver også deres publikum med ind, og det ligger i den målgruppe. Så vil sige, at vores typiske publikumsgruppe ligger mellem 20 og 40. Så vi prøver selvfølgelig at tænke vores publikum ind, både i forhold til det grafiske udtryk, vi laver, og til oplevelsen i huset. Det er den gamle frimurloge herinde. Den har noget i sig selv. Da vi overtog huset, var det helt tydeligt, at dem, der havde været her før, i virkeligheden måske ønskede at være et andet sted. Forstået på den måde, at de havde fjernet det, der var kendetegnet i huset. Vi har høje sorte paneler, vi har en masse ting. Alt var pakket ind i lysegrønt, og der var lavet lysegrønne sofaer, og man havde ligesom ikke taget... Jeg synes ikke, man havde taget det sted ind, man var i. Mit ønske var at prøve at lave et sted og et grafisk udtryk, som både kunne rumme det klassiske og kunne rumme det moderne og eksperimenterende. Som kunne rumme en musikscene og samtidig kunne rumme en teaterscene. Min oplevelse er, når jeg har været andre steder, hvis jeg har været i Tyskland for eksempel, så er der en større sådan rummelighed i forhold til det. Så derfor er det helt klart, at vores hus og den måde, det er indrettet på, prøver at ramme en trashy udgave af noget København og Berlin. Lige da vi har lavet vores grafiske udtryk dengang for 5 år siden, når jeg havde klassiske folk inde, så sagde de, jamen det er jo lige os. Og det samme sagde punkerne. Og så synes jeg, så havde jeg ramt noget. Så sker der så meget hele tiden. Så nu er vi i gang med at skal lave en ny grafisk udtryk. Det vil sige, at vi skal lave en moderniseret udgave af det, vi har i forvejen, for at kunne følge med. Men det er jo en bekostelig affære, hver gang vi gør det. Så det er noget med, hvordan turnerer vi det langsomt, hvordan kan vi gøre de her ting. Jeg tænker meget publikumsgrupperne ind i forhold til, hvad er det for en oplevelse, folk får fra de træder ind ad døren, og til den forestilling, de får, og til de går igen.